nakken. Ja. Og hvis du kan det, hold op, men så skal Robby selvfølgelig gå herned. Og over på den anden side. Ej, sådan. Du har det. Ja, du har den her. Det er skide godt, det der, Camilla. Så skal du have indrammerne. Så skal du have indrammerne. Okay. Og vrider du lige den lås derud. Hold op, det er altså ikke sjovt. Hvordan gør man det her? Ja, så tager du så fjederen. Hvad? Det var ind eller til med? Nu må jeg egentlig eventuelt. Det tror jeg. Det kunne være, du faldt ned, så fik jeg det på film jo. Hun tager den der skridt, så trækker hun lige tilbage. Og med 2 hænder. Du skal bruge 2 hænder. Ja, 2 hænder tror jeg er andet. Sådan. Lad du på, Camilla! Hold nu kæft! Jesper! Jeg skal nok holde det lidt. Du skal meget af at høre efter ham. Han har bare ikke respekt. Jeg kan ikke få den op. Prøv at tage den anden derude. Hvordan har du fast den? Begge sider, så trækker du den bare godt ud. Sådan ja, og så drejer du, så ikke den sidder inde i hullet. Har du taget den anden over? Nej, det skal vi prøve det. Så ikke bare prøve den her, den holder op. Ej, jeg kan slet ikke. Skide godt, Camilla. Hvorhen? Bare ud over. Han skal flytte sig efter dig. Ja. Det er dig, der er topmand. Du bestemmer det hele lige nu. Ja? Selvom du er yngste lærling. Jeg får varmen. Så er der noget nervøs. Du fryser ikke så meget som i morgen. Du har bare ikke taget den med. Du skal sådan selv. Hvor er et stykke papir? Må jeg godt komme? Ja, nu må du komme ned. På den ene etage, du skal stadig arbejde. Ja, slap af på os, ikke? Som har været oppe på et stillads, hvad? Der er så godt som hun død. Bare roligt, så skal du prøve det her lige om lidt, så kan du få lov at grine af det.